rapper eller en beatle. Han passer perfekt på Feminas undertitel til alle de kvinder du er, for han er til dem alle sammen, fra husmor til mær. Men der er et mænd, er de til alle de mænd han er. Der er en masse macho masker han ikke kan bære. Sig det 5 gange i spejlet, handyman. Hvis dit VVS vinder over dig, er du en anti-man. Så han står og sprutter lidt polyfiller, selvom det ville være nemmere at købe en helt ny villa. Men når man har 10 tommelfinger man kan trille, keder man sig aldrig, når man sidder stille. For han er ikke en action man, han er en snakmand. Du ved, bla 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 blackman. Og det er nemmest når druerne er stenfri, og når fruerne er enige. Så han synes også at mandag er ugens mest neder, og at vi skal have flere ledere med skeder. Han kan være din bad boy, men kun hvis du vil. I kan også filme nattøj. Fjernsynet er nemmere at tænde, så nu sidder han der igen. Du er min bedste ven, siger hun og går tidligt i seng. Og går tidligt i seng. Og går. Og går, og går, går, går. Hun går, og han går, går. Hvorfor del alting op i kvinder og mænd? Deres kopper siger ikke ham og hende, men hen og hen. Som en sang fra Paul McCartney og Stevie, i perfekt harmoni, uden parterapi. Og det bliver over hans ligestillingsnævn, nogensinde at slå på tæven som et fortidslævn. Han har aldrig troet på hulemand, og som Eggerman siger i kugledans. Der skal mod til at følges ad i både medspil og modspil, men han vil helst være medspiller hele tiden på det samme hold. Så det ender med en spiller, for hun er iskold. Mere og mere mål, mindre og mindre dur. Før var der humør, og nu går der kun en sur, sur, sur lille pige omkring. Det ville være rart at gå samtidig i seng. Men fjernsynet er nemmere at tænde, så nu sidder han der i